Da kæmpebanditten og den gave gut, Buck Thompson, døde, blev det vedtaget, at hans kammerat Scotty skulle tale med præsten. Jeg må lige fortælle, at eftersom alverdens lande havde sendt eventyr til Nevada, og eftersom alle disse havde medført besynderlige talemåder fra deres hjemlands sidegader, så var sproget i Nevada mere fantasifuldt, mere omfangsrigt end de fleste andre sprog. Men det var begravelsen. Præsten, som Scotty skulle tale med, var en blid og beskeden lille mand, der var ny på stedet og ganske ukendt med livet i minerne. Scotty derimod var en stor, sværlemmet bandit med et varmt hjerte, en revolver og et par lange støvler. Og nu begynder samtalen. Det er jo et bedrøveligt ærende, han kommer i, og da han sætter sig ned foran præsten, udstøder han et hjerteskærende suk. Så gør han sig med en kraftanstrengelse til herre over sin bevægelse og siger med dyb stemme: Det er altså den stabejser, der holder prækebæks her ved siden af. Jeg undskyld, jeg tror ikke rigtigt, jeg forstod dem. Forstår, vi er altså på spanden for at finde en sjælebesørger, og så mente kanutterne, at de måske nok ville lange os en næve, hvis vi slog en klo i dem. Det vil sige, hvis de altså virkelig er formand for salmefabrikken her ved siden af. Jeg hørte for den lille flok, der samles her i kirken. Hvad var? Jeg er sjælesørger for det lille samfund at troende, hvis tempel støder op til dette hus. Den kan jeg sgu ikke stikke, kammerat. Jeg melder pas. Tag og bland kortene og gå rundt en gang til. Hvad var her? Om forladelse. Jeg forstår ikke rigtigt, hvad de mener. Jeg tror nok, at de har vundet første løb. Jeg mener, jeg kan ikke knalde deres trumfer. Siger de, der er en af kamisukkerne, der har glemt at trække vejret. Og så var jo, at vi gerne ville give ham en afgang med lidt knas i. Og så blev det mig, der skulle se at støve en op, der kunne udstøve nogle pæne sentenser, så han altså skrev på en reguleret måde. Kære ven, jeg tror virkelig, jeg forstår mindre og mindre af, hvad de siger. Deres ord er mørkt tale for mig. Tror de ikke, at det var bedre, om de indskrænkede dem til simpelthen at fremsætte fakta? Jeg passer. Hvad gør de? Jeg passer. Du har gjort mig kammerat. Det er mig stadig umuligt at fatte deres mening. Nu har jeg det. Nu skal jeg nok sige det sådan, så det trænger ind i bolden på dem. Så er det, vi skal have fat i, det er en kærkesvindler. Er de med? Hvad siger de? En kærkesvindler. En præst. Nå, således. Men hvorfor sagde de ikke det straks? Jeg er jo præst. Den er mægtig, kammerat. Den er helt i vinkel. Kom med bøffen. Så nu begynder jeg forfra. Vi er altså kommet i en kattepine ved det, at en af støjerne har taget billetten. Hvad har han taget? Billetten. Han har vendt snuden i vejret. Snuden? Ja vel, han har pakket sammen. Han er drejet derhen, hvorfra ingen vender tilbage. Ja, den er vist helt rigtig. Ja, jeg tror ikke, der er nogen returbilletter der. Han er nemlig død. Ja, nu forstår jeg dem. Han er død. Hvad er han død? Ja, den er mægtig. Jeg var sgu helt svedt for, at den skulle svipse igen. Sebak, det var en kammerat. Det kan de godt springe op og falde ned på. Værsgo, spring. Men nu er han altså skrevet. Og så var jo, at vi gerne skulle se og få dem til at ekspedere ham. Holde talen ved graven. Besørge jordfæstelsen. Jordfæstelsen, ja, den er helt rigtig. Ja, den er vist helt rigtig. Ja, den er mægtig. Det er netop det, vi lærker for. Og de kan godt spytte dem selv i nakken på, at han skal have en første klasses nedkugling. Massiv sølvplade på kisten og 6 sorte fjer på kadaverkareten. Og så kan de også godt sige i deres tale, at han aldrig sparkede sin gamle mor. Sparkede sin mor? Hvorfor skulle han dog sparke hende? Nej, netop vel, men det gjorde han jo heller ikke. Det er der vel ingen ordentlige mennesker, der gør. Nej, men der er nu alligevel mange. Efter min mening burde den mand, der ville øve vold mod sin egen mor, skudt forbi, gammel dreng. Du er helt ved siden af. Jeg mener bare, han svigtede hende aldrig. Han forærede hende hus og en livrente, og da hun lag med snuden i vejret, så må de bande mig lige lukke ned i hæ. Ja, undskyld altså. Jeg kan godt se, det er ikke noget for dem. Om ikke at han sag og vågne og øje hende hele tiden. Men undskyld altså, det var ikke min mening at såre dem. Jeg kan nemlig godt lide dem, og hvis der er nogen, der vil sige dem noget på, så skal han komme til at lugte så længe til mine koteletter her, at han må feje sig selv op på en fejsbånd bagved. Det kan de godt bide dem selv i løg på. Værsgo, bid. Her følger der et hjerteligt håndtryk, og så går Scotty.
Begravelsen forløb storartet, men samtalen med Scotty havde indgivet præsten et alvorligt ønske om at lære Nevada-sproget så godt at kende, at han uden vanskelighed i fremtiden kunne tale med menigheden. Han studerede derfor ubemærket det daglige omgangssprog i byen, og der kom en dag, da han mente at beherske det så fuldkomment, at han ville prøve sin færdighed over for en meget genert ung mand, der havde udbedt sig en samtale. Værsgo at træde nærmere, baby, og slå stængerne fra, og lad os høre, hvad det er, der trykker på leveren. På med vanten, tag og spyt ud. Der er jo ingen is på koen, fordi det tilfældigvis er en salmehøger, du snakker med. Du ser da ellers ikke ud til at lide af roterende myg i fidusbeholderen. Lad nu være med at sidde der og tælle mugpletter på rabarbergrødet. Er der noget af familieskabet, der har stukket glødelampen i vejret, så sig bare til, og jeg skal være der ligesom en smed med et par lag på små vuggeviser. Er det det, der er løs? Eller er det lille bror, der skal have indviet et ravrør? Og du skal giftes. Jamen, den kunne du jo bare have knaldet ud med det samme. Du har altså fået steg på gaflen, og nu vil du svejse sammen med papegøjen. Og her er jeg mumler et par bevingede ord, før I starter med menageriet. Ål og rejer, jeg skal være der ligesom et søm.